Det drejer i går, så var en mega klam gyserfilm. Jamen, hvad handlede den om? Det var sådan et hjemsigthus, hvor der skete nogle helt vildt klamme ting i. Og jeg tror, jeg skede i buksen cirka 4 gange. Nå, så har du jo fået skiftet underbukser. Selvfølgelig har jeg det. Drenge, der er sådan en fest her på skolen i morgen. Det var bare, vi kom. Selvfølgelig. Selvfølgelig gør det fest. Men er der piger? Jeg tror, der er sådan en bøssefest. Ja. Skal vi komme afsted? Så ses vi i aften, drenge. Vi ses. Ses. Fuck, der skal festes, drenge. Ja, for satan, der skal der fandme festes igennem. Og jeg skal danse med Tine Oppekær. Det der fedt, ja, drenge. Det bliver så godt. Alt for godt. Det er jazz. Yes. Det er en dreng. Yes, sir. Fedt. Fuck, hvor er det egentlig fedt hen, mand. Det er helt vildt. Hvad fanden er sådan, Det er ikke laver citat, var her. Det er ikke en af de dårlige jokes, eller hvad? Nej, det var til at gætte. Hvor fanden er Morten henne? Hvor fanden er han? Morten, hvor fanden er du henne? Hallo? Fuck, det er lidt klamt, men lad os komme væk herfra. Ej, det er skævt, det her. Fandme ulykke. Dreng, så fandme hjem, det er fandme for klart. Vi bliver sgu da nødt til at finde Morten, Vi mand. finder ham jo aldrig. Drenge, stop nu med at skændes, altså. I skal ikke blive her nu, for fanden. Hold kæft. Tag hjem. Du skal sgu ikke bare tage hjem. Jeg går hjem nu. Hvad sker der? Fanden. Fuck, Morten! Fuck, Morten! Hvad sker der? Hvad sker der? Fuck, løb! Hvad fanden skete der? Jeg ved det ikke. Vi må finde dem. Vi prøver at gå den her vej. Tror du, han er dernede? Jeg ved det ikke. Jeg prøver at gå ned og kigge. Okay, gør du det? Ja. Hvad sker der?